Det er min idé. Baggrunden for, at jeg fik den tanke, var, at militæret har planer om at oprette en eller anden form for minde, og det bliver sikkert i langt større og langt dyrere format end det, vi har gjort her i dag. Jeg mente, at det burde være ligesom en modgift imod dette initiativ, og så fik jeg ideen med at få oprettet en mindesten her, en mindeplade på det sted, hvor den første militærnægterlejr i Danmark blev oprettet i efteråret 1918. Vi har ikke den helt bestemte dag, men jeg ved fra et par af dem, der var i nægterlejr som de første, at man holdt en form for højtidelighed, da man hen på eftermiddagen den 11. november hørte, at den store krig, som man kaldte den, var forbi. Bundsner for fred og aldrig mere krig var med på ideen og var med til at lave arbejdet. Aldrig mere krig er jo også involveret i fredsbevægelsen. Og de har ringet til os og spurgt, om vi vil være med til at lave sådan en sten. Vi fik en af billedkunstnerne fra Kunstner for Fred til at lave bronzen og støbe den. Jeg har været militærnægter heroppe i 1951. Ja. Jeg blev flyttet over fra Oksbøl hertil. Så havde jeg jo nogle forbindelser, jeg kunne bruge her, som gjorde arbejdet gratis. Altså, vi fik jo en sten fra Tulstrup Grusgrav, ikke? Så vores billedhugger kunne tage form af den og finde ud af det, og så blev den kørt herud her i fredags. Kunstner for Fred, vi har jo snart 25 års jubilæum. Til næste år bliver vi 25 år. Og der håber vi jo, at så mange kunstnere som overhovedet muligt vil deltage. Og der er det vores mening at lave et arrangement med både revy og noget for børnene, så de også kan komme og more sig lidt en gang imellem. Og så kan vi fortælle lidt om freden, eller det vi mangler. Vi har jo ingen fred, men så kan vi prøve for, at vi kan få den indført på en eller anden måde. Og der er jo desværre alt for meget krig, og det er der også flere penge i. Der er rigtig penge i fred, og der er ingen prestige i fred. Jeg håber, at mennesker bliver klogere og lærer at leve sammen i fred. Det er mit håb, men hvor realistisk det er, ved jeg ikke. Prestigen, den prøver de på at pådule os, den ligger på slagmarken. Det gør den jo ikke. Den ligger jo i fredsmarken. Og det håber jeg, at vi kan få genetableret. Og gøre de unge mennesker, gøre dem forståelige. At med krig løser vi ingen problemer. Krig skaber krig. Det kniber, hvad jeg beklager dybt, at få de unge mennesker, de ret få unge militærnægter i vore dage, til at gå ind i det aktive, organiserede fredsarbejde. Det er jeg ked af, men for en part bliver jeg ved med at arbejde for fredssagen og for militærnægtelse, modarbejde militær og militarisme, så længe jeg lever. Kære venner, de røde lejesvende, der var en, der hed Uffe Ellemann, der var også en til. Og jeg tror, at journalister dengang, de tog at sige noget. Vi havde i New York en, der hed Christian Winter, og som gravede og fik en masse frem, og vi var helt sikre på, at han var venstreorienteret. Og så kommer han hjem og bor i Hillerød, og så viser sig, at han er medlem af Konservativ Vælgerforening. Og det er en holdning, en journalistholdning, vi mangler herhjemme, at tog at tørre. Jeg læser et digt, der hedder Støvlerne. Vi konstaterer ikke uden selvfølelse, at det er os, der har sejret. Israel vandt krigen, de forenede nationer vandt freden. På 85 timer var det hele overstået, men Gud ved, om de har fået samlet støvlerne op. Efter krige er der altid dynger af fodtøj, og det er ikke de store radiobrøleaber sko, der bliver til overs. Det er dem, der løber, dem, der dør, der sætter slæverne. Dem, der ser en nabo viklet ind i sine egne tarme, ser en ven tage tre skridt uden fødder. Dem, der prøver på at fjerne brændende benzingelé fra egen hud. Dem, der er forført og stadig lader sig forføre. Det er dem, der løber, sætter støvlerne, smider dem og løber, løber, løber. Lav en afstøbning af støvlerne fra Sinai. Tag et billede af støvlerne i ørkenen og forstør det. Ram det ind og sæt det op i salen i FN.
Det er vores rigeste erfaring fra den nye krig i Mellemøsten. Disse støvler, disse tomme støvler i en ørken. Det største, jeg har gjort med mit liv, det er at sige nej til militæret. Jeg er stolt over det knække gevær. Det er hæderstegn for mig. Hvad synes du om fredsbevægelsen i dag? Ja, den er svag. Den er meget svag. Den er ikke så kraftig, som var kort efter krigen. Der var vi meget aktive. Hvad synes du om den danske ungdomssyn på forsvar og krig? Jamen, jeg synes, det er helt forfærdeligt. Jeg fatter ikke, at folk ikke bruger deres forstand. Og deres forstand må da sige, at krig er en forbandelse, og det løser ingen problemer. Vi er ikke det hyggelige land mere. Vi er en krigsnation. Og stort set, så tager Folketinget af nogle sløvepadder, de godtager det. I sidste år 1000 var jeg militær nede på i Gribskovlejren, og der kommer man altså ind en masse håbfulde unge mænd og står i lange rækker og skal sige goddag. Og der var jeg lige blevet færdig på Roskilde Universitet efter at have brugt en del år dernede, så jeg var sådan en af de ældste. Og så startede der altså en kursusrække med nogle hårdt prøvede lærere, der startede med at fortælle, hvor mange mennesker der sad inde i parlamentet og hvad demokrati var for noget, og vi var et royalt styre. Og det blev altså lige langt nok i spyttet, den tale der. Og så gik jeg op til læreren, da der var den første kaffepause, og sagde, nu skal du høre, jeg har stor forståelse for, at der måske er nogle mennesker her i lokalet, som har brug for at vide, hvor mange der sidder i Folketinget, og Danmark er demokrati. Og det er der sikkert nogen, der vil have stor glæde af at høre, men vi er altså nogen, der lige måske er blevet de fyringssæsoner ældre, som har gået til det på aftenskolen, som ikke helt kan tåle at høre den tale. Så som jeg anskuer det lige nu, så er der to muligheder. Enten så laver vi det, der hedder IA, Individual Activities. Det vil sige, at vi laver nogle små summegrupper, så dem, der gerne vil vide, hvor mange der sidder i parlamentet, de er gruppe 1. Og gruppe 2, det er mig og nogle af de folk, der er blevet de fyringssæsoner ældre. Så går vi ud og finder på noget. Hvad siger læreren til det? Det er det ene forslag. Det andet forslag er, at der vil blive, hvis ikke det kan lade sig gøre, så vil der blive ubegribeligt mange spørgsmål til læreren. Og så fik vi altså meget hurtigt ordnet det sådan, at vi var en 12 stykker, der fik lov til at lave en lille teatergruppe. Og så tænkte jeg i min røde enkelhed, at hvis soldater de gør sig i det, der hedder krudt, jamen så må militæring der jo gøre sig i det, der hedder ukrudt. Så da vi jo altså fik en hel masse JBS-underbukser udleveret, da vi kom, og nogle plastiksandaler og nogle skisokker, så tog vi 12 unge mænd de her ting på, og så rev vi en dør ned fra, vi rev det ud af kammen, sådan en almindelig fyldningsdør, og så stod jeg op på den, og så fik jeg 10 undersåtter til at bære, og så gik vi ind foran Forsvarsministeriet og bankede på døren og sagde, at vi vil gerne tale med forsvarsministeren, for vi vil gerne overrække en guldspand med ukrudt, da vi jo som militæring der gør os i ukrudt. Og så stod der altså en medarbejder fra Forsvarsministeriet, som blev en lille smule nervøs, ramt og et op af nerver i øjnene, som tog imod en guldspand, da ministeren ikke var til at træffe på nuværende tidspunkt. Den historie fortæller Anne-Marie for rigtig, rigtig mange år siden, og sagde, kan du ikke lige fyre den af heroppe? Nu er den leveret til døren til tiden, og nu vil Anne-Marie holde en følsom tale. Og Gribskovlejren startede her i 1918. Og det var dengang, Anne-Marie Helger, hun blev konfirmeret. Nu starter du, Anne-Marie. Så vidt, så godt. Det er en meget smuk sten, som vi er vidne til her. Jeg har lige været over og kigge på den. Og jeg blev ringet op af en journalist her i forgårs, som fortalte mig, at... Der på nettet forefandtes en heftig debat blandt soldater, som altså har sådan som netværker med hinanden. Og de havde fundet ud af, at der skulle være den her fredsdemonstration i Gribskov, lejren i dag. Og det følte de så provokeret over, at de havde besluttet sig for, at de ville springe stenen i luften. Og hvad jeg synes om det. Så det kunne jeg ikke rigtig forholde mig til, andet end jeg må sige, det undrer mig ikke, at de har lyst til det, men det virker absurd, altså, for det er jo en fredsdemonstration, det her, og hvem kan det genere? Det er sådan nogle ting, kan jeg simpelthen ikke rigtig have i mit lille hoved. Det bliver for stort for mig at begribe det,
Men altså, hvis den endelig skulle blive sprunget i luften, så findes der jo flere sten. Og jeg tror sådan set, at den lille kobberplade måske vil overleve. Jeg ved det ikke. Men det er meget spændende at se, om de ligger i noget forklædningstøj herude i buskadset og kommer visende om et øjeblik. Og det ville være en faktisk meget fin aktion at sætte måske lidt mere fokus på denne her fredsdemonstration, vi har gang i her i dag. Ja, som jeg jo var inde på her, så er jeg pacifist. Og når man siger det til unge mennesker i dag, så siger de, pacifist. Altså, de tror, at det er noget aggressivt. Det er ligesom om, at det er i hvert fald noget, som de foragter dybt og inderligt. Jeg tror, de synes først og fremmest, det er utrendigt at være pacifist. Og det synes jeg er så mærkeligt. Hvordan kan fred nogensinde være umoderne? Dengang jeg var ung, der var det ligesom en bevægelse. Det er ikke dermed sagt, at alle var hippie, og alle gik ind for peace, love and understanding. Sådan var det ikke. Men det var sådan, at de toneangivende gik ind for fred, kærlighed og forståelse, og blomsternes styrke, og skovens magt, og træernes vælde, og stenenes eviggyldighed. Det er det, der er fred. Men krudt og kugler og død, altså, hvordan kan det være moderne? Det er noget med godt og ondt. Og det er mit eget valgsprog, det er, med godt skal ondt fordrives. Hvis vi tænker på en kvinde som Pia Kjærsgaard, ikke det Kjærsgaard med det skære hår, som har fået så ondt i sit eget hår, er at være så hård. Altså hun i hvert fald fået ondt i hovedet, og det må jo så være fantomsmerte, hun er blevet ramt af. Men hende og hendes supersupporter, Rasmussen, altså statsminister Rasmussen, sådan nogle mennesker, de er gjort af et andet stof. Men nu er det simpelthen moderne at være en krigskriminalgal, bananstat, og det er altså meget uhyggeligt. Så nu ringer de, nu tror jeg, nu kommer de med krudtet. Nu må vi have gang i Peters ukrudt. Har du også været militærnægter, Klaus? Ja, ja. Min karriere som militærnægter, eller som pacifist, går meget langt tilbage. Det er ikke med våben, man vinder verden eller freden. Det er med hjertet og forstanden. Der er en foragt over for den der, kan man kalde, utopiske tanke, at sådan noget som en fredsbevægelse eller et militærnægteri, altså det opfattes som så mindreværdigt, at det nærmest er komisk. Og i dag er det jo så langt, langt ude i hampen, at man efterhånden føler sig som en af de få, der stadigvæk mener, at der må være, om ikke alene en tredje, så også en fjerde og en femte vej. Jeg ved jo godt, at jeg ikke i min tid, den er jo efterhånden kortere, end den var engang, kan være med til at forandre ret meget, men for at bevare mit indre menneske intakt, altså for at være i overensstemmelse med mit eget indre menneske og min, hvad skal man kalde det, åndelig hæderlighed, bliver ved med at fastholde det synspunkt, at sådan noget må kunne lade sig gøre. Der er jo altid sådan nogle fluktuationer i interessen på det politiske engagement og så videre. Det har været svagt på grund af en voldsom selvoptagelighed, forkælelse og narcissisme, at den måske under indtryk af den kommende krise vil forandre sig til en større form for solidaritet. Hvis nu for eksempel arbejdsløsheden stiger, så vil måske nogle af de gamle socialistiske broderskabsidéer få magt og liv igen. Og det vil også, tror jeg, være en styrke i forhold til den fredsbevægelse, som jeg så føler er så vigtig, og som er blevet ignoreret og hånet. Ikke bare af vores siddende statsminister, men i al almindelighed.